Ja, Tijinovic. God bold op imod Lindberg. Så er det Uffe Bæk. God position for ham. Afslutning der. Og det er lige før den bliver rigtig farlig. Martin Wiengaard er det, der får afsluttet. Ja, det er en god bold til Mark Dalhente. Han får hjælp udenom, hvis han spiller bredt. Det gør han ud til Festersen. God afslutningsmulighed. Det er godt reddet, det der. David Jensen, der lige får højre lappen på den. Jan Christiansen med skiftet over til Anders Due. Due med indlægget. Uha. Uha, David Jensen. Det er den forkerte vej. Du bokser det. Og så er det en verdensklasse redning derinde på stregen af Pascal Græger. Og det første kvarter, det har været betydeligt mere livligt, end da de to klubber, de tørnede sammen sidst tilbage i april. Der tror jeg ikke, der var et skud på mål. Det kan være, der kommer et nu igen. Dalhente, der forsøger at komme afsted, men han er meget venstrebenet. Ligger en trætte der. Fint. I net af tre muligheder, skulle han have. Rasmus Festersen, så lå den i netmaskerne. Rolig behersket indersidespark. Bare præcist løftet op i krydset, uden chancer for David Jensen. Ja, det er da ganske fornuftigt ellers ind til Oliver Lund. Han vælger at smide den væk. Udmærket, som de får vendt spillet. FC Vestjylland. De kæmper altså fint, Vestjylland. Ja, et Anders Due med mulighed for at slå. Det er tidligt indlæg, og det bliver rigtig færdigt, det der. I hvert rum, jeg laver selvmål. Og så har vi i hvert fald debatten om midterforsvaret nu, hvis ikke vi havde den inden opgøret 2-0. Runje, der strækker sig alt, hvad han kan. Men et hold i ubalance. Vingård flat ind foran. Ja, meget smart. Spark finder det straffespark foran der. Det kan se lidt tyndt ud, men jeg tror faktisk, den er god nok. Næsten der. Hvad skal de arme derude? Der er ingen grund til det. De må væk. Kigger på Thomas Mikkelsen. Øj, så sparker han i den modsatte side. Der brændte han jo altså også. Sidste spark. Det er en stor hårdt redning. Og endnu mere modgang for FC Nordsjælland. Ej, lusikerne, de vælter ned over kinderne på Nordsjælland-spillerne. Den her, den går ondt. Her en fin bold ind foran, og så gør han skaden god igen. Kim Aabæk får reduceret på hovedstød, og så er der lige ved kludene igen. Oliver Lund, der er undervurderet situationen. Ja, han er jo stærk. Aabæk, det ved vi på hovedet. Rigtig fin stil, ja. Ja, de leder og leder og leder. Ja, en god bold op til MT Liga, ikke offside. MT Liga vil være fast til Uffe Bæk. Udligning 2-2. Det er svært at vurdere på de billeder, om der er offside. Ja, det tror jeg ikke, der er. Max Sø. Ja, igen stor tålmodighed. Det er belejring i øjeblikket. Vingård til Max Sø. Max Sø flat. Tilbage Uffe Bæk med muligheden. Der er 3-2. Og for at være så defensiv. Forberedt det mindste på FC Nordsjælland, så ved man, at de her afleveringer fra baglinjen, de går skråt bag FC Vestland, der også var i stand til åbningskampen mod Brøndby sidste år og forhindrede en uafgjort ved Dennis Sørensen. Kan de gøre det igen? Ja, det er måske lige før de kan det. Stor redning her, David Jensen, det var Rasmus Festersen, der forsøgte sig. Nordsjælland, de vinder det her opgør med 3-2 med hiv og sving. Odafur Christiansson, Uffe Bæk, Martin Wiengaard, hvad de ellers hedder. Alle sammen, de falder hinanden om halsen. Nærmest i en stor bunke, havde jeg sagt. Og det kan man jo godt forstå, fordi det var en mandfolkebedrift. Præstation af en anden verden næsten.